her, det er den første video omkring, hvordan at man laver andengradsligninger eller andengradsfunktioner i GeoGebra. Jeg tager udgangspunkt i opgaven, som I har fået tilsendt, og som I kan se på min computer, så er der en masse opgaver her. Det her det er til første opgave, video 1 er til den første opgave. Der står, at man skal finde toppunktet og følge en andengradsfunktion. Men først, så skal vi lige lære, hvordan vi skriver sådan en andengradsfunktion ind i GeoGebra. Jeg åbner GeoGebra. Her. Nu har jeg mit GeoGebra. Det ser ud som det plejer. Der er en tegneflade, der er et algebra-vindue, og der er et inputfelt. Husk de her forskellige ting, som GeoGebra de ikke kan finde ud af. Det tager vi senere. Man kan gøre det på forskellige måder. Man kan vælge at skrive andengradsfunktionen ind, eller man kan vælge at kopiere den. Nu vælger jeg lige at kopiere den. Jeg har gjort det med at skrive de andre gange. Nu kopierer den lige. Så jeg kopierer den. Og så har jeg mit GeoGebra åben. Så går jeg ind i inputfeltet og trykker indsæt. Når jeg gør det, så kommer det til at se sådan ud. Som I kan se dernede. Der er nogle forskellige ting, som jeg gerne vil have lavet om på. Og det jeg bliver nødt til at lave om på, når man kopierer den, det er, at jeg bliver nødt til at rykke tallene lidt tættere på. Jeg bliver nødt til at rykke tretallet tættere på plus, og plusset tættere på x. Og så sletter jeg lige det der gangetegn, der er mellem 4 gange. Og så rykker jeg ellers bare tættere på det hele. Så er der en lille krølle, eller en lille ting, vi lige skal være opmærksom på. Her hvor der står 2 gange x2, der skal jeg lave lidt om. Jeg sletter gangetegn og rykker det hele tættere på. Men imellem x og 2, det er det vi skal ophæve til i anden, der bliver vi nødt til at gøre noget. Det man skal gøre, det er at man skal lave et opløftet tegn. Og opløftet tegn, det er det tegn, der ligger ved siden af Å på din Mac computer. Jeg tror også jeg ved ikke om man gør det på den almindelige computer, men det er sådan en omvendt V, som der er i, man bruger som tegn. Jeg prøver at vise det her. Jeg trykker på mit tegn, så kommer det herfra. Når jeg gør det, så har jeg min funktionsforskrift, og alligevel ikke, fordi mit omvendt tegn, det skal være imellem x og 2. Det gør jeg lige her. Sådan. Være imellem x og 2. Og det gider den så ikke lige nu, kan jeg se. Men det skal den. Så vi prøver lige igen. Sådan. Nu gør den det. Og når jeg gør det, så når jeg trykker enter, så kommer der så en fin graf ind. Vi kan se, den er her. Det er min andengradsfunktion. Der er parabler på hver side. Der er et toppunkt hernede, og det er det vi skal finde. Herude der står min funktionsforskrift. Det kunne jeg sætte ind, så jeg altid har den. Når jeg skal finde en funktionsforskrift, så kan I se i jeres noter, at der skal man skrive et kodeord, eller et ord, når man skal gøre det. Det starter med E, og så K, og så står der ekstrum. Det trykker jeg på. Når man har trykket på det, der hedder ekstrum, så står den og plinker hernede, og der er noget, der er lyseblåt. Man skal ikke trykke slet eller noget. Det første man skal, det er bare at trykke F. Når man trykker F, så sletter det hele, og så skal man trykke parentes og X. Og grunden til at jeg gør det, det er for at finde ud af, hvilken funktion, den vil godt vide, hvilken funktion det er, jeg skal bruge. Og det her tilfælde, der hedder min funktion f af x, det står heroppe, det er den jeg bruger her. Hvis der stod g af x, så havde jeg skrevet g af x. Men lad os se, hvad der sker, når jeg trykker enter her. Når jeg trykker enter, så kommer det nederste punkt på min graf. Den kommer her, det er det vi kalder toppunktet. Så mit toppunkt i det her tilfælde, det er minus 1,1. Så det går jeg ind og skriver her. Toppunktet er minus 1,1. Det var hvordan man finder toppunktet i GeoGebra. God fornøjelse.